Nej, det gør den selvfølgelig ikke. Jeg har ikke sat det her i. Jeg skal lige den der ikke ind der. Ja. Den der skal ikke. Det er sådan lidt. Det er klart med det her ikke ind. Ja. Det skulle den gerne gniste. Oh, den skal lige strammes der. Jeg tror den er, at den er blevet løs, mens vi har gået og arbejdet med det her, ikke? Ja. Den skal stramme. Der har vi den der til det formål, den der skruetrækker der, ikke? Og så går vi ud. Nå, der, den vej ud, ja. Den skal ikke være så stram. Ikke for stram. Så kan man stramme det der. Så prøver vi igen. Mhm. Se hvad det siger. Det går til at spænde min der, så lige vise dig. Kører man op til, hvad man synes. Hvis man skal den anden vej, så skal man slukke den helt stille og roligt. Det skal foregå langsomt med den der. Ja, den der. Så slukker man, så kører man derover, begge to der, og så kører man den anden vej. Og hvad vej er det, hvis vi har styr på halse, for eksempel? Altså, hvis vinden kommer derfra, så skal den køre den vej, ikke? Jo. Så den kører mod, ikke? Så den kører med vinden på den her side, og dermed har et lavere tryk? Lige præcis. Du har sat sværet i, og du har den der i, og så skal jeg bare have en lille fisk. Det er lidt dumme, men nu er det ikke så fint. Vi kører ned ved siden af, eller? Ja, det tror jeg nok, den gør. Jeg har jo helt Det må man sige. Der er ikke så meget vind lige nu. Nej, vi skal lige ud og have noget vind. Åh ja, ude der bag pynt. Gå tre gange med den tastet, ikke, eller? Hårdflade. Ja, det gør jeg. Eller hurtigere. Eller er det 8 gange? Det er ret hurtigt, faktisk. Ja.
Og man kan se, at det sådan hælder lidt frem i gang imellem, ikke? Ja. Når den tager fat. Sådan, ja. Der. Ja. Nu skal vi altså. Sejler den? Ja, må man sige. Hvad skete der nu? Der var sådan, der var en lyd. Og remmen. Sejler bedre baglæns. Og det ene ror er kollapset. Ja. Ja. Vi kan ikke lade til at bakke Thank you.